det bedste ved at tage en masteruddannelse på DPU, det er jo, at det åbner min vejlednings virksomhed op, fordi at jeg får øje på nogle andre ting. Og det gør jeg, fordi at jeg møder nogle mennesker, som beskæftiger sig med vejledning, men ikke i den samme kontekst, som jeg selv gør. Og det bliver jo interessant på rigtig mange måder, som man ligesom ikke kan se, før man begynder. De vigtigste kompetencer for uddannelsen, den er, at jeg er i stand til at se ud over min egen vejledningspraksis. Altså man kan sige, at jeg åbner vinduet på mit eget kontor, og så ser jeg ud på et andet vejledningslandskab. Altså sammenhængen mellem teori og praksis på masteruddannelsen, den synes jeg er rigtig god, og jeg synes, det er helt afgørende, fordi at vi arbejder jo samtidig med, at vi er under uddannelse. Så det at kunne få noget teori, man rent faktisk kan bruge i praksis, det synes jeg er meget væsentligt. Den tætte kobling mellem teori og praksis, det betyder jo, at jeg, havde nær sagt, samme dag egentlig kunne jo gå tilbage i mit arbejde og bruge nogle værktøjer, jeg har fået. Og det giver jo også en arbejdstilfredshed. Og det giver også mulighed for at kunne dele det med nogle af mine kollegaer og sige, jamen altså, der er andre, der får noget ud af, at jeg tager den her uddannelse. Altså igennem uddannelsen har jeg bestemt fået styrket mit faglige netværk, fordi at jeg har jo fået mange medstuderende, der kommer fra en anden arbejdsplads end jeg selv. Og det synes jeg jo bestemt kun har været interessant, og det netværk, det bruger jeg fortsat. En leder skal jo bruge penge på at investere i en master på DPU, fordi at det giver både den enkelte medarbejder nogle konkrete værktøjer til at kunne kvalificere det arbejde, man laver, men det giver også en personlig udvikling, som jeg bestemt ikke synes er uvæsentlig, fordi at den betyder jo også arbejdstilfredshed, at man har lyst til at tage på arbejde, at man bliver udfordret.